Velkommen til en Tænkehatten video, og endnu vigtigere, velkommen til showet kaldet Hvem er bedst? Showet, der fungerer på samme måde som drengen, der skal se, om der er mest mand. Her tager vi bare to YouTuber og vurderer, hvem af dem, der har den længste YouTube-pølse. I dag tager vi et kig på to af Danmarks allerstørste YouTuber. Den første deltager er Morten Mønster, der i 2017 var den dansktalende YouTuber med tredje flest visninger, og den dansktalende YouTuber med anden flest subscribers, hvilket uden tvivl gør ham til en af dansk YouTubes allerstørste stjerner. Den anden deltager er Alexander Husum, der i 2017 blev den mest subscribede dansktalende YouTube-kanal, og som også var nummer 6 på listen i 2017 over dansktalende YouTuber med flest visninger, hvilket også gør ham til en af dansk YouTubes allerstørste stjerner. Dagens to udvalgte deltagere på hver deres måde formåede at komme utrolig langt her på YouTube, og de er begge to stjerner på platformen. Men hvem af de to YouTubere har den længste YouTube-pølse? Det finder vi ud af i dag, her i Hvem er bedst? Her bliver deltagerne målt i fem kategorier med navnene milepæle, aktivitet, feedback, sociale medier og fremskridt. Den der vinder flest kategorier bliver vinderen af denne episode af Hvem er bedst? Inden jeg tager hul i den allerførste kategori, vil jeg rigtig gerne takke for alle de nye subscribers, der er kommet til på det sidste, og bare generelt den dejlige feedback, I alle sammen har givet. Jeg er utrolig glad for det, og jeg håber selvfølgelig, at jer, der ikke er subscribet, beslutter jer for at blive en del af familien, og subscriber i løbet af videoen. Første kategori er milepæle. Her blev YouTuberne opmålt i tre underkategorier for at se, hvem der opnåede de højeste milepæle på YouTube. Den første underkategori er flest visninger i alt. Her har Morten Mønster formået at få 116.793.225 visninger i alt fordelt på alle hans videoer, hvor Alexander Husum har formået at få 67.833.711 visninger på hans videoer i alt. Hvilket gør, at Morten Mønster vinder den første underkategori. Den anden underkategori er flest subscribers. Altså, hvilken YouTuber har formået at få flest mennesker til at klikke på en knap? Lad os starte med at tage et kig på Morten Mønster. Han har siden sin start på YouTube formået at få hele 264.272 subscribers på sin YouTube-kanal. Samtidig har Alexander Husum formået at opnå 272.084 subscribers, og dermed vinder Alexander Husum over Morten i denne underkategori, med en sejr på lidt under 8.000 subscribers mere. Den tredje underkategori er mest sete video, hvor vi kigger på de to YouTubers mest populære video, og ser hvem af dem, der har den video, der er blevet set allermest. Morten Mønsters mest sete video er Søsters fødselsdag, der har formået at få hele 1.014.022 visninger. Hvor Alexander Husums mest sete video er Alexander Husum, det er marker, feed Gulddannis, officiel musikvideo, der har fået 2.131.321 visninger. Dette betyder, at Alexander Husum vinder den tredje underkategori, hvilket vil sige, at Alexander Husum vinder den første kategori milepæle 2-1, og derfor er den første til at få en YouTube-pølse. Den næste og anden kategori er kaldet aktivitet. Her bliver YouTuberne endnu en gang opmålt i tre underkategorier for her at se, hvem der har opnået den højeste aktivitet på deres videoer. Den første underkategori her er visninger i forhold til antallet af uploadede videoer, hvor vi beregner det gennemsnitlige antal visninger, videoerne har fået. Morten Mønster havde i alt 116.793.225 visninger fordelt på alle sine videoer, og han har uploadet 479 videoer. Dette vil sige, at Morten i gennemsnit har fået hele 243.827,1 visninger på hver video. Hvis vi tager et kig på Alexander Husum, havde han fået 67.833.711 visninger på alle hans videoer tilsammen, og han har uploadet 399 videoer, hvilket betyder, at han i gennemsnit på sine videoer har fået hele 170.009,3 visninger. Dette betyder, at Morten Mønster vinder den første underkategori i aktivitet. I den anden underkategori kigger vi på antallet af visninger på de sidste 5 videoer, der er mindst 2 dage gamle, da det vil være unfair at tage en video, der kom ud for 2 timer siden. Morten Mønsters sidste 5 videoer er Hvis mit liv var ligesom Sims med 101.166 visninger, 2017 var et dårligt år med 95.022 visninger, Jeg måtte først åbne gaven efter 6 år med 139.518 visninger, Juleaften med familien Mønster med 145.932 visninger, og Fryser mig selv til is med 102.875 visninger, hvilket vil sige, at han i alt har fået 584.513 visninger på sine sidste 5 videoer. Lad os tage et kig på Alexander Husums sidste 5 videoer, hvilket er sjoveste video i år lægger stemme til hinanden med 101.468 visninger, Vores nytår går galt ender i ambulance med 228.935 visninger,
reagerer på sjoveste samtale, jeg aldrig har haft, grineflip, med 199.325 visninger. Vi fikser vores mellemrum med 123.117 visninger. Og Hussy Gang, Alexander Husum, Feed IQ, Gucci Gang Remix med 443.736 visninger. Dette vil sige, at Alexander Husum har fået 1.096.581 visninger på sine sidste 5 videoer. Dette betyder, at Alexander Husum vinder den anden underkategori. I den tredje og sidste underkategori udregner vi aktivitetstallet for subscribers på de sidste 5 videoer. Her er drømmeaktivitetstallet for mange YouTubers et af scenarie 5, da det betyder, at YouTuberen får lige så mange visninger på hver video, som de har subscribers. Hvor et aktivitetstal på f.eks. 2,5 vil betyde, at YouTuberen får halvdelen af antallet af subscribers i visninger per video. Vi fandt ud af i sidste underkategori, at Morten Mønster på sine sidste 5 videoer havde fået 584.513 visninger. Dette tager vi at dividere med antallet af hans subscribers, som han har 264.272 af. Dette giver os tallet 2,211, hvilket svarer til omkring 44,2% af aktive subscribers på de sidste 5 videoer. Lad os så tage et kig på Alexander Husum og se hans subscriberaktivitet. Husum havde på sine sidste 5 videoer fået 1.096.581 visninger, og han har på nuværende tidspunkt 272.084 subscribers. Dette betyder, at han har et aktivitetstal på 4,030, hvilket omregnet i procent omkring 80,6% af aktive subscribers på de sidste 5 videoer. Dette betyder, at Alexander Husum løber med den tredje underkategori i aktivitet, og dermed vinder over Morten 2-1 i kategorien aktivitet, hvilket betyder, at Husum vinder en ekstra YouTube-pølse. Så er vi nået til den tredje kategori. Denne kategori har navnet feedback, fordi vi her kigger på den responsmængde, YouTuberne modtager på deres videoer. Denne gang tager vi udgangspunkt i de sidste 3 videoer, hvor YouTuberne har haft både likes og kommentarer tilladt. I den første underkategori ser vi på, hvem der har modtaget flest likes og dislikes i forhold til antallet af deres visninger. Morten Mønsters 3 udvalgte videoer er: Hvis mit liv var ligesom Sims, 2017 var et dårligt år, og jeg måtte først åbne gaven efter 6 år. Tilsammen har de 3 videoer 335.706 visninger. Dertil har de 3 videoer 13.917 tilkendegivelser af enten likes eller dislikes. Dette betyder, at ca. 4,1% har tilkendegivet, hvad de synes om videoen. Alexander Husums 3 udvalgte video er: Sjoveste video i år, lægger stemme til hinanden, Vores nytår går galt, ender i ambulance, og reagerer på sjoveste samtale, jeg aldrig har haft, grineflip. De 3 videoer har i alt 529.728 visninger og har formået at få 20.631 tilkendegivelser af likes og dislikes. Hvilket vil sige, at 3,8% af Husums visninger har klikket like eller dislike. Dette betyder også, at Morten Mønster vinder den første underkategori i kategorien feedback. I den anden underkategori tager vi et kig på like og dislike forholdet på YouTubernes sidste 3 videoer. På den måde får vi et indblik i, hvem der er flest trofaste haters. Vinderen er selvfølgelig den med færrest dislikes. På de 3 videoer havde Morten formået at få 13.574 likes samt 343 dislikes. Dette svarer til, at ca. 2,4% af alle tilkendegivelser var dislikes. På den anden side har Husum formået at få 19.792 likes og 839 dislikes, hvilket svarer til ca. 4% dislikes. Dette betyder, at Morten Mønster også vinder den anden underkategori. I den tredje underkategori kigger vi på antallet af kommentarer i forhold til antallet af visninger på de 3 videoer. Morten Mønster har fået 335.706 visninger og hele 1.653 kommentarer fordelt på de 3 videoer. Dette betyder, at 0,4% af de folk, der har set dem, har efterladt en kommentar. Samtidig har Alexander Husum fået 529.728 visninger og 1.824 kommentarer på sine 3 videoer. Dette betyder, at 0,3% af hans seere har efterladt en kommentar på hans videoer. Hvilket vil sige, at Morten vinder den tredje underkategori, og dermed vinder Morten kategorien feedback 3-0. Dette betyder også, at Morten Mønster er den stolte vinder af sin første YouTube-pølse. Så er vi nået til den fjerde kategori, nemlig sociale medier-kategorien. I denne kategori kigger vi på, hvem der har formået at få flest følgere uden for YouTube på de forskellige sociale medier. De 3 medier, vi kigger på her, er Facebook, Twitter og Instagram. Dog foregår denne kategori ikke helt som de andre, da vi kan underkategorier her. Så her er den, der er størst på alle medierne tilsammen, der løber med sejren i denne kategori. Lad os starte med at tage et kig på Morten Mønster. På Facebook har han 78.282 følgere, på Twitter har han 6.112 følgere, og på Instagram har han 197.000 følgere. Hvis man lægger de 3 sociale medier sammen, vil det sige, at han har 281.394 følgere fordelt på de 3 platforme.
Sammenlignet har Alexander Husum 18.304 følgere på Facebook, 5.594 på Twitter og 200k på Instagram. Det vil sige, at Husum på de tre sociale medier har 223.898 følgere. Dette betyder, at Morten Mønster vinder kategorien sociale medier og dermed får endnu en YouTube-pølse. Dette vil sige, at de to YouTuber nu begge har vundet to kategorier, og dermed er det den sidste kategori, der kommer til at afgøre, hvem der har den længste YouTube-pølse. Så er vi nået til den femte, og dermed også den sidste kategori, kaldet fremskridt. Her tager vi et kig på visninger og subscribers inden for den sidste måned. Lad os starte med at tage et kig på Mortens statistikker inden for de sidste 30 dage. Han har i gennemsnit fået 117 nye subscribers dagligt og 109.244 visninger. Samtidig har han de sidste 30 dage i alt fået hele 3.487 nye subscribers og indkasseret 3.277.320 visninger. Lad os sammenligne det med Husums statistikker de sidste 30 dage. Har han dagligt fået 172 nye subscribers og fået 80.074 visninger. De sidste 30 dage har han i alt fået 5.133 subscribers og fået 2.402.193 visninger. Dette betyder, at Morten har fået flere visninger end Husum de sidste 30 dage, og Husum har fået flere subscribers end Morten de sidste 30 dage. Hvilket efterlader det her show i en lidt mærkelig situation, da det aldrig nogensinde har været sket før, at to YouTubere har kæmpet så tæt og hårdt om sejren. Derfor, for at finde en vinder af de to, er vi nødsaget til at udregne procentforskellen på antallet af visninger og subscribers, de har fået inden for de sidste 30 dage. Morten har fået 3.487 subscribers, og Husum har fået 5.133 subscribers de sidste 30 dage. Dette betyder, at Morten har fået 67,9% af det antal subscribers, som Husum har fået. Samtidig havde Morten fået 3.277.320 visninger, og Husum har fået 2.402.193 visninger de sidste 30 dage. Dette betyder, at Husum har fået 73,2% af det antal visninger, som Morten har fået. Hvilket betyder, at Alexander Husum vinder kategorien fremskridt med den tætteste sejr nogensinde i det her show, og derfor bliver han den af de to YouTuber med den største YouTube-pølse. Tillykke med pølsen, Husum. Hvem synes du er bedst af de to YouTuber? Smid rigtig gerne en kommentar med det, og forklar gerne hvorfor. Det var alt, jeg havde for denne gang. Jeg håber, du nåede denne episode af Hvem er bedst? Hvis du har to YouTuber, du gerne vil se kæmpe i den næste episode, så smid gerne en kommentar med de to YouTubers navne. Ellers så må du rigtig gerne smide et like og klikke på subscribe-knappen, og glem nu ikke lige den lille klokke, hvis du gerne vil se flere sådan videoer her. Tak fordi du så med. Vi ses forhåbentlig snart igen.